lige vundet på Nuke, men tabt på PvP. Du er en BBB. Du er en bitch. Du er en BH bøssebarn. Du er BBB. BH! Hvad med BH? Du er en BH. Hvor mange KR vil du have? HR. Ja, hvor mange af dem vil du have? Hvad mener du? Jeg vil give dig nogle KR. Hvor mange vil du have? Hvad mener du? KR. Hvor mange KR vil du have? Bro, snak dansk, din russer. KR. Jeg kan sgu ikke huske, hvad det er. Kills, eller hvad fanden det er. KR. Ja, bro. Kroner, eller hvad? Hvor mange af dem vil du have? Kroner, eller hvad? Du bare sig, hvor mange af dem vil du have? Hvorfor? Fordi. Jeg vil aflevere dem til dig. Okay, så giv mig alle dem, du har. Okay, så 1 million. Ja, gør det. Kom så. Vil du vide, hvad det står for? Hvad står det for? Det står for kraftige røvspark. Kraftige rødspræk. Spark. Jeg spurgte om, altså kroner, og du siger ja. Altså, så kan du ikke sige, det betyder noget andet. Ja, så sagde jeg altså kroner. Nej, min skins, de er ikke loadet ind. 2 sekunder, jeg har en idé. Sagde den. Min skins, de er ikke loadet ind. Belingo! Jeg tror sgu da, de har loadet ind der. Nej, ikke med mig. Echo. Ja, den ved jeg godt. Den er 40 euro var. Sådan der, nu lå den ned. Min kniv, den er 100 euro var. 102 euro. På mig. Yeah. Okay, alright. Jeg vækste, var der snart en. Prøv så her, nu skal... Hold da kæft, der var lige en væg. Bro, du får mig til at fuck op, på grund af, at jeg skal ned og se din stream. Headshotet. Ned, jeg dør. Du stod i vejen. Fuck! Den er ramt. Han har droppet hans pistol. Belingo! Det er Belingo, der det. Jeg fik 2 kills! Alright. Jeg headshottede begge to. Pissammerne. Godt. Vi er i gang. Sådan. Og ses. Jeg løber op. Tak. De har sgu ikke de fede idioter. Nej, vi skulle have gjort sådan, de ikke kunne høre os. Da vi kom op. Autister! Belingo, børn! Belingo, jeg har en dingo i min bingo, lorte! Nej, jeg bare køb pistol rundt. Nej, okay, bare lad være. Så bingo, lorte, så er der kraft med P. Nej, køb nu noget af din bøsse, lorte. Det har jeg sgu da også. Og gør lige sådan, de ikke kan høre os. De er lydløse folk. Jeg har allerede kastet 2 flashes. De ved ikke, jeg er her. Muahahaha. De vil stadig ikke er her. Der er no way, at de faktisk ved, jeg er her. Ryg. Nå. Selvfølgelig skal vi så også lige stå derovre. Get a wallbang. Det er sgu noget godt aimbot. Shh, ikke så højt, Dorte, de kan høre mig. Her. Hvad fuck er det? Ey, min duel! Vil du ikke have din duels? Jo, Dorte, du er bøsse! Hvorfor? Fordi... Shush. Nu prøver han.
Jeg har en idé her. Ah! Jeg så ham godt. Jeg fik et chok. Ja, no shit. Du kunne have wallbanget ham. Kunne du faktisk. I det mindste fik jeg assist på dem begge, og en af dem gjorde jeg 97 på, og du gjorde sådan 3. Eller ham der kom bag dig, ikke? Og jeg så ham godt, jeg kiggede bare på ham, og så knifede han dig. Jeg gjorde ingen skade på ham, før du døde. Hvorfor? Min hjerne, den havde en 3 sekunders cooldown, okay? Men jeg er helt quiet. Ej, det er sgu ikke. Og den her gang, der står han sgu ikke. Pas på, for helvede, Dorte! Du blokerede min granat. Hvor ser jeg blive? Han sidder op, den ene. Jeg er 100 på den anden, den kommer bagfra. Nå, han har ramt i hvert fald. Ja, du fik assist, hva'? Jeg er også lige hjemme. Han really tager et shot. Han har 15. Hvis du vinder den her, så køber jeg en MVP. Jeg køber en MVP til dig, hvis du vinder den her. Gratis MVP. Bro! Sidste sekund! Boom, jeg skulle bare tage 1 sekund mere. Ja. Nej, jeg skal ikke have den. Nå, så giver man det lige igen. I don't joke. Men kan du håbe refund? Nej, du har ikke engang armor, bro. Har du? Bro, du har ikke armor! Han sidder... Jeg har ramt ham, tror jeg. No way, jeg har faktisk ramt ham der. De prøver, de booster. For helvede. Booster sniper jeg der sgu. Nej, de booster. Bro, du går lige... Nej! Jeg kigger op i chatten! What the fuck, hvordan Bro! Bro, du stjal min kill så fucking hårdt. Men det var det sygeste kill alligevel. Fuck, det var vildt det der. Hold da kæft. Jeg føler sgu da, jeg skubbede ind, siger det bare lige. Det gjorde du nok ikke, men altså... du gjorde det godt, daddy. Rawr. What the fuck? Nu er det min tur. Sus. Eller bro, Så bro. har du MVP. Sushi bakker, du går langsom! Sushi Bakker, du skadede mig for en. Hov, forkerte granat. Helvede, man. Jeg prøvede at kaste den der. Oh my god, hvis det der, jeg tror lige også det der, det var en flash. Prøv at vende den på Jeg sammen. booster dig, daddy. Okay. Lol, jeg kan mærke, at jeg blev reportet lige om lidt. Ej, fuck nej! Bro, det der er det sidste klip, der var. Nej. Bro, jeg hoppede op på den her ting om bagved, så løb jeg frem, og så skød jeg ham. Og så ham den anden, ham gjorde jeg bare lige sådan der. What the fuck? Fik mig til at kigge væk, på grund af, jeg lige skulle være dodge det. Flashbang! Reportet. Meld. Hovsa, der var noget, der gik ned. det var sgu at du nåede nærmest til fall damage. Det ville sgu have været pinligt, siger det bare. Han gemmer sig nok i den der dumme fede dør. Så du han Ej, gør gå det? op ad den der stige, og så se Men ham. jeg har ikke bomben jo. Ej, hvis du havde en granat, ikke, så kunne du bare kaste den ind i rummet.
Hvis den ikke der bliver af der, så bliver du skudt solet alt for hurtigt. Jeg svær, hvis den faktisk er der. Ham den anden heroppe så jeg sgu ikke, så det kan sgu godt være, han bare løber. Den anden vej. At vi taber sgu om lige om lidt. Jeg dør lige om lidt. Vi taber sgu også lige om lidt. Vi fører i det mindste. Man kan høre ham hoppe. Det svin, han er så dum. Thomas. Hvor hopper han så henne? Han er der. Det er noget, jeg godt lide at se. Lol, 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 lol. Wallhack. Aimbot. Aimbot. Lol, lol. Aimbot. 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 I'm calling aimbot. Lol. Lol, aimbot. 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 That is aimbot. Har du lige set dig selv? Har du lige set That is aimbot. Har du lige set, hvad fuck dit? That is it. Nej, det var fordi de sidder og siger 100% jeg er wallhacker og aimbotter. De tror jeg sidder wallhacker og aimbotter, så skriver jeg bare sådan lol lol aimbot aimbot aimbot. Lol. Lol XD. Men skal jeg også lige tage en deagle her, og så bare lige bolde dem for hårdt. Præcis. Han sidder og siger jeg er invalid. Er det 2 eller hvad? Men bare træk helt tilbage. Med en gratis deagle, din bøsse. En eller anden ramp med clean as hit. Bro got his head just standing out for you. Så bruger man hans store fede forhoved blev lige skabt tilbage. På en bullet. One kill. Og der er en. Nej! Du, jeg har 12 kills, jeg carrier dig for hårdt. Hold nu kæft for mig. Lol, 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 aimbot, aimbot, aimbot. Jo, sker der noget, når du trykker der? Aim. Nej, det kan du man kan få aimbot her. Nej, man kender af. Okay, Jo, det kan du faktisk godt, men kun når du sidder i custom maps. Gå, der er en hernede. Ja, der skulle også en over ved mig, de siger, jeg skulle bare... Aimbot! Wallhack! 100.000%! Tissemand, hvad fanden var det jeg skrev der? Tissemand står det. Tissemand står det. Tissemand står der har en lille fissemand. Mate, du pick. Mate, de laver en comeback på grund af mig. Men hvad fuck lavede han? Han gik legitimately. Det der, det vil jeg faktisk sige, det burde ikke have været et muligt skud. Han gik ud i de fucking... LOL! LOL! I am so good! True, I guess. Easy! Montage! Hovsa. Nej, bliv derovre, baby. Babe. Baby. Nej, du mener baby. Okay! Derfor vil jeg godt med dig. Hvis jeg kan ramme ham! 2 sekunder, jeg blev lidt sur. Jeg skal lige ind og klippe min montage. Ja, selvfølgelig er det. Det er også derfor, jeg sikker is fra fryseren. Er jeg snitcher? Nej, luk røven. Jeg snitcher. Jeg klipper på alt F4, så jeg skal hurtigt klippe noget. God granat i at ramme mig, ikke også, for helvede. Jeg bliver shotgun carrier! Gayon.
Hallo, han bliver fucking shotgun carry. Han har så meget penge, han har brug for en fucking shotgun til at carry. Hele teammates, så hvad fuck? Fuck er det for noget lort? Imagine at bruge en fucking lorte shotgun. Jeg hader shotgun-use. Shotgun-use, de sidder nok derhjemme og boller sin mor, fordi de ikke rent faktisk kan få en ægte bitch. De fik Vil lige... du have en EVP? Nej, Lia. Prøv at se, hvad jeg gjorde på dem. Jeg gjorde sådan her på dem. Der er det ligesom en AK, bare meget anderledes. Pas på. Nej, jeg skulle have taget en smoke, så jeg. Oh my god, han har lige smoket, så han ikke kan se mig. Det var sgu bare så smart, var. Han kommer nok, han kommer nok. Kommer der en hen ved dig, eller hvad? Nej. Godt så, for der kommer sgu heller ikke nogen med mig. Jeg må sgu den AK. Den går. Skal jeg lige gå ud og fucking dræbe ham for hårdt her? Dræb ham for hårdt! Men hvor meget damage var egentlig på ham? Nej, jeg husker. Bro, de sidder... De Hallo? tror, jeg sidder og snyder. Det er sådan lidt fucking cringe. Smukker man bare lige der. Nå, det var sgu en dårlig smuk. God flashbang, god flashbang, god flashbang. I know. Det er sjovt, at man kan se sig selv, man kan ikke skyde sig selv. Den med mig, han har ramt så hårdt. Så bare fald tilbage, fald tilbage. Fald tilbage. Og det er jeg sgu også. I have 400 hours in CS:GO. You have 400 hours in CS:GO. I have. Kig til højre for dig. Nej, gå tilbage mod side. Bare så for de ikke kommer der. You're cheating, I'm not cheating. Okay, kommer han derhenfra? Jeg kommer lige af shotgun carrier. Fy for satan, han er bøsser ham her jo. Og en af dem er pissammerne lå, og han går Jeg ramte en af dem, og den anden ramte sgu. Hvis du faldt der! Bro, jeg falder kun når jeg er stresset. Jeg er aldrig stresset! Kun når der kommer Du går side. Og så kommer de alle bare på mig, og så dør jeg bare, undtaget jeg headshotter dem. For jeg gik bagud. Så skal jeg selvfølgelig være flashet, ikke også? Så bliver jeg selvfølgelig flashet! Fuck, nej! Hvorfor? Ah! LOL, LOL, LOL. LOL, LOL. LOL, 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 GG, don't cry. If I was cheating. 190. Jeg kan sgu ikke engang huske, hvad for en knap det er, jeg klipper på. Det er sgu lige meget. Nu skal vi sgu spille. Nej, fordi jeg skulle lige klippe det der, fordi jeg spillede jo fucking godt i den der runde. Ja, det gjorde du.